Det er torsdag morgen tidlig, og her har vi Claus Frederiksen, Kunstgalleriets gamle facade og logo. Han skal nemlig skifte logo. Og det skulle gerne foregå i dag. Nu ved vi ikke rigtig hvor meget, fordi at det regner. Men vi skal i hvert fald lige have taget lidt billeder af den gamle facade her. Vi kan se, at under neden, der har vi fået et par nye skilte op. Så de er gået så småt i gang. Men vi går lige op bagved og ser, hvordan det ser ud deromme, for jeg tror også, der skal laves om der. Så er vi omme bagved. Men bagindgang kan man ikke rigtig kalde det for, fordi den bliver tit og mange gange brugt som hovedindgang, grundet Rosengårdens mange parkeringspladser. Vi kan lige tage et view, jeg tror det er 172, som der er heromme, så der er trods alt rigtig gode parkeringsforhold. Så det bliver spændende, når skiltefolkene de går i gang med at ændre facaderne. Foreløbig slut. Så er håndværkerne i hvert tilfælde mødt op. Men jeg tror, at de lige er kommet, så de er ved at pakke deres ting ud. Så der går nok lige et lille stykke tid, inden de begynder at pille det gamle skilt ned. Men så er vi på igen. Nu er de ved at fjerne det gamle skilt. Der kom lige en bil i vejen, men sådan er det jo, når man skal over på den anden side, og der er trafikale forhold på Bredegade. Og så bliver det jo selvfølgelig spændende, når de begynder at sætte den nye facade op. Men herom følger senere. Nu er vi så bevæget os om på bagsiden af forretningen, hvor vi kan se, at stort set halvdelen, ja det er jo halvdelen, kan vi sige, at det nye skilt er sat op. Så det blev jo en flot forandring. Ja, så kan vi lige se, at den sidste halvdel ligger der, og håndværkerne står der. Sådan er det. Er det i orden? Ja, det er godt. Det er det, jeg siger, hva'? Det er godt taget. Det giver godt løft. Ja, det gør det. Ja. Nu må vi se det færdige resultat om lidt. Ja. Så hjalp det på det. Ja, nu er det lige noget. Ja, for søren da. Så fik vi hele skiltet sat op. Det må vi sige. Det ser godt ud. Så skal vi bare om og kigge på det forreste. De er fuld gang, så går vi derom. Så er vi gået op foran. Indtil videre kan vi ikke se så meget andet end nu er hele facaden i hvert fald pillet ned. Og de er så småt begyndt at sætte det nye op, men vi vender tilbage, når der sker noget mere. Ja, som I kan se, så arbejdes der stadig med at få gjort den forreste facade færdig. Men det går fremad, så det var nok ikke så længe før, så er vi klar til at kunne tænde lyset. Jamen, så kom vi så langt, at de blev færdige. Så bliver det jo bare spændende at se, hvordan det ser ud om aftenen, når vi får lidt lys i det. Men det er der også råd for. Så tager vi bare nogle flere billeder. Jamen, så kom det til at se sådan her ud, når nu der kom lys på om aftenen. Og det er jo ikke helt til tosset. Så nu kan vi jo så gå om bagved og se, hvordan det ser ud der. Og her har vi så bagfacaden. Jeg tror, at vi skal være enige om, at Claus Frederiksen kan være fint tilfreds. Hans kunder kan ligeledes være tilfreds. Og vedkommende, der både har designet logoet, samt Tage Sørensen, som har lavet det og sat det op, kan vist også være tilfreds. Så alt i alt er det jo endt godt.